velkommen til en lille instruktionsvideo i, hvordan man knytter disse Meissonpærer sammen med den tilhørende fjernbetjening. Fjernbetjeningen har disse fire nummererede gruppeknapper, 1-4, og hver Meissonpærer skal knyttes til en af dem. Man kan have lige så mange pærer tilknyttet til hver gruppe, som man nu måtte ønske, og fra fjernbetjeningen kan man give hver gruppe individuelt besked på, hvordan og hvor meget de skal lyse. Heroppe sidder en række armaturer, som tager pærer med det tykke E27-gevind. Der er endnu ikke sat pærer i, men der er strøm på armaturen. Pærerne i dette armatur vil jeg gerne have knyttet til gruppe nummer 1. Jeg har fjernbetjeningen parat i hånden, og mens jeg skruer pæren i, så trykker jeg hurtigt og gentagent på den øverste ende af knap 1. Der er strøm på armaturen, så når pæren når til bund til gevindet, så vil den begynde at blinke nogle gange som tegn på, at den nu har forstået, at den er meldt ind i gruppe nummer 1. For at bekræfte dette, kan man nu trykke øverst og nederst på gruppeknap nummer 1 for at tænde og slukke for dette armatur. Pæren i det her armatur vil jeg gerne have knyttet til gruppeknap nummer 2. Så mens jeg skruer pæren i her, trykker jeg hurtigt og gentagende på gruppeknap nummer 2. Og igen, den står og blinker som tegn på, at den har forstået, at den nu er meldt ind i gruppe nummer 2. Jeg kan igen afprøve det ved at trykke på 1 og 0 på gruppeknap nummer 2, så skal lyset i denne pære tænde og slukke. Som tidligere nævnt, kan man have mere end én Meissonpære knyttet til samme gruppe. For at illustrere dette vil jeg sætte denne her pære til gruppe 2, som den vi gjorde før. Igen er fremgangsmåden den samme. Jeg har fjernbetjeningen klar i den anden hånd, så mens jeg skruer pæren i, så trykker jeg vedhånd gentagent på gruppeknap 2. Og igen blinkesignal som tegn på, at pæren har forstået budskabet og nu er meldt ind i gruppe 2. Og således fortsætter man, indtil man har fået sat Meissonen i alle relevante armaturer og fået dem knyttet til grupper ved hjælp af fjernbetjeningen. De to runde knapper her bruges til at tænde og slukke for samtlige armaturer i Meissonsystemet. Læg mærke til, at det er alle tre armaturer, der lystrer, når jeg bruger de her taster. Gruppeknapperne hernede, som vi lige har brugt til at melde pærerne ind i grupper, kan bruges til at tænde og slukke for en enkelt gruppe ad gangen. Her slukker jeg for den i gruppe 1 og tænder den igen. Og gruppe 2 består af de to armaturer, som nu kan tændes og slukkes individuelt sådan her. Slukkefunktionen, både heroppe i toppen, den store fælles, og slukkefunktionen på de fire gruppeknapper, har en ekstra funktion. Hvis man lige trykker på dem og holder et sekunds penge, så slukkes lyset ikke helt, man får derimod sådan en ganske svag nattebelysning. Den sorte cirkelformede knap bruges til at dæmpe lyset og til at justere farvetemperaturen. Når man lige har brugt denne her fælles tændeknap, kan man trykke hernede for at skrue ned for lyset, sådan der, og oppe i toppen for at skrue op igen. Og når man trykker her til venstre, så får man en mere varm, en mere gylden farvetone. Og når man trykker her til højre, justeres det over mod det mere kølige, dagslysagtige lys. Ved at trykke på den fælles tændeknap her, kommer jeg tilbage til den situation, hvor det er samtlige Meissonpærer, der reagerer, når jeg skruer ned for lyset og op igen for den sags skyld. Hvis man nu ønsker at flytte en Meissonpærer fra en gruppe og over til en anden, så er det vigtigt, at man husker at få meldt den ud af den gamle gruppe, for før det er sket, kan den nemlig ikke meldes ind i en ny gruppe. Hvis de oplever problemer med at melde Meissonpærer til grupper, så skyldes det som oftest, at den allerede er knyttet til en gruppe i forvejen, og derfor skal meldes ud. En Meissonpærer meldes ud af en gruppe på præcis samme måde, den blev meldt ind i gruppen. Jeg løsner lige pæren, så der ikke længere er strøm på den, venter lidt, cirka 10 sekunder. Og mens jeg så skruer den i igen, trykker jeg hurtigt og gentagen på den gruppeknap, som pæren skal meldes ud af. Og den kvitterer så med nogle lysglimt, som det ses her. Det kan jeg lige prøve at demonstrere ved først at slukke og tænde for samtlige grupper. Læg mærke til, hvordan det fjerneste armatur i baggrunden ikke reagerer, mens de to nærmeste, som stadig er meldt ind i gruppe 2, reagerer, når jeg tænder og slukker for hele systemet. Ved normal brug træder fjernbetjeningen i stedet for den sædvanlige lyskontakt. Men i tilfælde af, at fjernbetjeningen svigter, det kunne være på grund af tomme batterier,
så kan man stadig bruge lyskontakten her til at tænde og slukke for Meissonpærerne. I så tilfælde vil de starte op med et almindeligt neutralt hvidt lys, ganske som helt almindeligt.